Kære patient, velkommen til skolen for klinikassistenter og tandplejere, kaldet SKT i daglig tale. Skolen uddanner tandplejere og klinikassistenter. Inde på klinikken vil du møde tandplejere, som er i gang med en professionsbacheloruddannelse i tandpleje, som er en 3-årig uddannelse. Du vil både møde første, anden og 3. års studerende. Sundhedsfremme og forebyggelse er særkompetencer, som tandplejerne uddannes til, så de vil derfor i samråd med dig give vejledning, råd samt behandling af dine tænder. Du vil få optaget en journal, som indeholder oplysninger for dig, samt en undersøgelse af dine slimhinder samt tænder. Har du karies samt en parodontal undersøgelse, som er en undersøgelse af det tænderne sidder fast i, og som kan vise, om man er begyndende parodontose eller fremadskridende parodontose. Vi vil i samarbejde med dig fortælle og vise, hvordan du kan passe og pleje dine tænder, og hermed undgå at få tandkødsbetændelse, parodontose samt karies. At være patient på SKT tager tid, fordi de studerende er i en læringssituation. Det betyder til gengæld, at både mange færdiguddannede tandplejere og tandlæger ser på dine tænder. Skolen vil gerne sige dig tak for din tid og lyst til at deltage i uddannelsen af kommende tandplejere. Vi har været i gang i en måneds tid med at kigge hinanden i munden, få set så forskellige munde som muligt. Nu er vi så i gang med at arbejde på fantomer, hvor vi pudser af. Det hele er stadig nyt for os, men vi er godt i gang og lærer nye ting her, så vi føler os parat til vores første patienter. Så det vil være dejligt med tålmodige patienter, da det nok vil gå lidt langsomt i starten, men vi prøver så godt som muligt at gøre vores bedste. Jeg er i fuld gang med at suge viden til mig. Vi har ved siden af vores teoretiske fag også fået lov til at arbejde på klinikken fra start af. Så vi har fået lov til at kigge på hinandens tænder med henblik på tandkød og tandsten og plak. Nu skal jeg til at pudse tænder på mit fantom her, og jeg skal nok øve mig rigtig flittigt, sådan så at I hvert fald ikke skal bekymre jer om at komme til mig. Det vi er i gang med her, det er at vi er i gang med at lære at pudse tænder af på det man kalder et fantom. Og det der er vigtigt, når man lærer det her med at pudse af, det er, hvordan man holder på det her, der hedder et profylaxeudstykke. Det er så også meget vigtigt, at man lærer at sidde ordentligt. Og jeg skal lære os at flytte patienterne også, så jeg ikke kommer til at sidde sådan her på jer, når jeg lige så godt bare kunne få patienten til at vende hovedet en lille smule. Her er min patient John, og jeg er ved at lave en tandrensning for John. Jeg har før lavet tandrensninger på en model, og det er meget lærerigt, men når man har en rigtig patient, så finder man ud af, at det er noget lidt andet. En rigtig patient har jo kinder, der skygger på det, man skal lave, og man kan ikke rigtig vride dem på samme måde, som man kan med en model. Så der er samarbejde mellem behandler og patient en rigtig, rigtig vigtig del. At man skal kommunikere godt om, hvad der skal ske, og fortælle, at nu skal jeg rense over i den her side. Det vil være en fordel, hvis du bøjer hovedet lidt til siden og holder fast i suget og forklarer patienten, hvorfor og hvordan. Og det er John rigtig god til. Jeg har prøvet det mange gange, og samarbejde er det vigtigste mellem tandlægen og patienten. Godt samarbejde bliver et godt arbejde. Ja. Jo, tålmodighed, det skal man have. God tid, og man skal komme med godt humør, og vide, det tager sin tid. Ikke? Og når man går på skolen, man ved, det er elever, der skal lære det. Og det skal man nok få det rigtigt. Og John har fat i noget helt rigtigt i forhold til tålmodighed. Det betyder rigtig meget, når man er i en læreproces som studerende, at de patienter, man får i stolen, er indstillet på, at det tager tid, og det kræver tålmodighed. Og nogle gange stopper man op, fordi man har tvivlsspørgsmål, og det er bedre at tilkalde en underviser og få styr på det, inden man fortsætter behandlingen. Så det skal en patient også være indstillet på. Men det er jo i sidste ende for, at patienten skal opnå den rigtige behandling, og man ikke laver fejl. Jeg har faktisk haft patienter, der har sådan været ked af at skulle til tandlægen til tandplejer, men som siger, at når de så starter inde på
skolen for klinikassistenter og tandplejere, så har det hjulpet dem. Netop fordi tingene går så langsomt, og man bliver sat ind i alt, hvad der skal ske, og det dæmper frygten lidt. Så nogen har den oplevelse, som ellers har haft tandlægeskræk. Så vi kan godt henvise patienten til tandlægebehandling, men vi kan ikke henvise direkte til tandlægeskolen, fordi det er dem, der vurderer, hvilken type patienter de har behov for lige nu til de opgaver, som de tandlægestuderende skal igennem. Men hvis jeg finder noget, som er en tandlæges job hos en patient, så henviser jeg dem til deres egen tandlæge, eller siger, at de må gå ned og henvende sig ned på tandlægeskolens reception, og blive skrevet op til, om de kan få det lavet. Så det er sådan, det fungerer. Og så, John er jo allerede i et forløb dernede, så John flyver frem og tilbage mellem tandplejeafdelingen og tandlægeskolen. Og jeg håber, det lykkes. Jeg er rigtig, rigtig glad for, at der er så mange patienter, der har lyst til at komme her, og har lyst til at være med til at gøre min uddannelse bedre, i form af, at jeg ser en masse forskellige munde og en masse forskellige mennesker med forskellige baggrund, der så gør, at jeg får et bredere udsnit af patienter og når at få mere erfaring. Jeg er også rigtig glad for, at de er meget tålmodige, de patienter, der kommer her, fordi det er jo en uddannelsesinstitution, så vi skal jo lære noget, og dermed at det er gratis, jamen så betaler man i stedet for med sin tid. Så jeg ved godt, det nogle gange kan være lidt irriterende, at man godt kan være en lang ventetid, men de patienter, jeg har oplevet herinde, har været utrolig gode til at være tålmodige og vide, at jamen, det er noget af det indebærer at kunne gå her på SKT. Som planteplejer her på skolen, jamen, så udfører vi tandrensninger både over og under tandkødet. Og når det er under tandkødet, kan det også være, hvor vi lægger bedøvelse inde, hvis det er, at der er for mange smerter for patienten. Så har vi også nogle hygiejnekontroller, nogle mundhygiejnekontroller, hvor vi kontrollerer patientens tandbørstning og kan enten instruere i, hvordan man skal børste med en ny metode, eller forbedre den metode, patienten allerede bruger. Vi instruerer også i brugen af tandtråd og tandstikker og interdentalbørster og softpicks. Og så i samråd med patienten kan vi finde ud af, hvad for en metode, der vil være bedst muligt for dem for at kunne rense mellem tænderne. Vi kan også hjælpe dig, hvis man har en protese, og man har nogle gener ved den eller noget, så kan vi i samråd med vores tandlægeundervisere finde ud af, hvad det er, der er galt med protesen, eller med en fyldning, eller med en krone, hvad det så er, der ligesom skal laves, og så enten kan man få undervisning til at få det lavet, eller vi kan sende det videre og henvise. Vi har også vores eget røntgenapparat her på klinikken, så hvis der under behandlingen finder ud af, at der skal tages nogle røntgenbilleder, så kan vi enten gøre det i kliniktiden her, og hvis der skal tages flere, jamen, så kan vi henvise ned til vores røntgenafdeling, hvor man også kan få dem taget gratis. Det er tiden undervisere, der følger med i, hvad det er, vi gør. Så både tandplejeundervisere og tandlægeundervisere, der har overblik over de behandlinger, de fund, vi finder i mundene på vores patienter, så vi sikrer den optimale behandling for dem. Jeg har blandt andet lært at optage en fuld grundjournal på forskellige patienter, mange forskellige patienter, og blandt andet lært at lægge bedøvelse, både på hver enkelt tand, men også i hele munden, som bliver kaldt blokadenalgesi. Derudover så har vi lært at rense tænderne, både overfladisk, men også nede i tandkødslommerne, som er kan være et svært håndarbejde, tager flere år og blive rigtig god til. Og jeg glæder mig meget til at komme ud i den virkelige verden og rigtig få lært det, når man får en masse patienter. Og vi har jo haft mange forskellige patienter igennem de her 3 år. Og vi er utrolig glade for, at de gider at komme her på SKT og bruge deres tid på, at vi får noget ud af det som en læringssituation. Hver person er jo forskellig, og sværhedsgraderne er også forskellige. Så det kommer helt an på, hvorfor en patient, og hvis første gang du møder dem, så skal du også sætte dig ind i, hvordan er deres mentale stadie, altså er de bange for at komme, er de bare virkelig snakkeglade, og hvordan det er deres humor, hvordan snakker du til dem og sådan noget. Og det er vi rigtig glade for, at der er forskellige slags patienter, så man bliver sådan konfronteret med forskellige situationer på klinikken. Så det er rigtig godt at have noget
nogle forskellige nuancer af patienter til ligesom at gøre sig klar til at komme ud i den virkelige verden. Ja. Og man kan også mærke her på 3. år, så stiger sværhedsgraden naturligvis også, fordi vi skal jo lære flere ting. Så vi har mange patienter, som har svær paradentose, og som virkelig stiller os i en situation, som vi ikke har været i før, hvor vi skal føle os frem, og det kan godt være besværligt til tider og udfordrende, men det er jo sådan, man lærer. Vi ser jo rigtig gerne, at du ikke får nogen huller. Og hvis det så er, at du har fået et hul, så er det forhåbentlig så lille, at det kan reddes ved bare at børste tænderne og putte noget fluor på. Men det hårde arbejde ligger altså i, at du gør det derhjemme. Hvis I ikke kan komme, så meld afbud i god tid, så vi har mulighed for at få sat en anden patient til. Det er rigtig vigtigt for os, for ellers så går vi glip af noget læring. Til vores patienter, så kunne jeg rigtig godt tænke mig at sige tusind mange gange tak for, at vi får lov til at have jer inde på skolen. Det gør, at vores fremtidige arbejde bliver meget nemmere, fordi vi har haft jer til at øve os på, og at vi kan bruge så meget, vi kan bruge så meget af jeres tid på at blive bedre til vores håndværk, fordi det er et håndværk. Et er, at man kan læse i en bog, noget andet er det, man gør faktisk, når man har en patient. Og det, at vi har så mange patienter på i løbet af de 3 år, det gør simpelthen, at vi får så meget erfaring, så vi er helt klar på at komme ud i privaten, eller det kommunale selvfølgelig.